vise jer, hvad jeg har fået i adventsgave i dag. Jeg har fået sådan en lille børste. Og sådan en her. Og så har jeg fået sådan en noget candy. Men jeg kører lige her om 2 sekunder. Så bare lige ordner mine læber, og så er jeg klar. Så er jeg kommet ind i kirken. I kan nok se det her. Det var også godt, at min telefon gik lige ud. Den kunne ikke lige tage mere billeder. Jeg snakker ikke så højt, fordi der er nogen dernede. Så det er lidt mærkeligt at sidde her på sådan en film. Det synes jeg i hvert fald, det er. Som sagt, er det her vores skorrum. Som sagt, er det her vores skorrum. Inden vi skal til gudstjeneste. Ja, så jeg bare lige sidder og venter på, at der kommer nogen, fordi det er kedeligt. Det er min far, han skal løbe her lige om lidt. Han skal løbe kl. 10, og jeg skal være her kl. 10. Så ja. Så er jeg blevet færdig, og jeg har lige fået sådan en sød en her. Fordi at hun ikke kommer den 24. Så sådan en sød imens. Pakke i julegave, så fik hun sådan en slikkepind. Hvor jeg aftalte mig, at vi bare giver hende slik. Hinanden slik. Min far han ikke, han vidste ikke, jeg var færdig. Så jeg begynder bare at gå. Tager sådan et kvarter, tror jeg. Kommer an på, hvor stærkt han kører. Før han er færdig. Så, ja. Men jeg går bare lige nu. Alle folk kigger på bilen, men jeg går lige nu. Og så ses vi lige om lidt. Hej hej. Jeg ligger her og venter på, at vi skal på en julefrokost. Vi skal vise noget mega godt for min far, for han er mega god til mad, og det er min bedste også, så jeg glæder mig vildt meget. Så sidder jeg her i bilen, og jeg venter på min far. Han er lige nu, og så er vi lige ved at blive fakta og købe en gave. Se, der er sådan nogle blomster til min bedste og en øl til min far. Så ja. Min stemme er fucked up, men i morgen så skal jeg ud og shoppe. Så der vil jeg selvfølgelig tage jer med, fordi at jeg blogger så meget jeg kan her. Men ja, jeg venter bare. Ja, jeg vil se hvor meget, jeg ved ikke hvor meget jeg får vlogget op i min far for bedste, men vi har vores eget værelse deroppe, så, så kan jeg altid bare gå derind og vlogge. Så ja, yeah. Så har jeg lige spist. Det er min farfar bedstes juletræ. Lige vil se, mit navn er står på. Det er sådan helt rødt i år. Det her, vi skal holde juleaften. Vi har sådan en pavillon. Prøv at se. Den er mega nice. Det er lige der. Og et fiskebassin. Mega fedt. Men ja, jeg står sådan lige her. Kigger efter min cola. Jeg kan ikke finde den. Men... Ja, som sagt skal jeg holde jul her. Ja, jeg skal holde jul her. Og så skal jeg holde den 23. sammen med min mor, min mamma. Nej, men jeg vil lave en vlog i den 23. Men jeg er ikke helt sikker. Der er jeg. Det er mig. Mega nice. Så har jeg lige spist. Det er min farfar bedstes juletræ. Lige vil se, mit navn er står på. Det er sådan helt rødt i år. Det her, vi skal holde juleaften. Vi har sådan en pavillon. Prøv at se, den er mega nice. Det er lige der. Og et fiskebassin. Mega fedt. Men ja, jeg står sådan lige her. Kigger efter min cola. Jeg kan ikke finde den. Men ja, som sagt skal jeg holde jul her. Ja, jeg skal holde jul her, og så skal jeg holde den 23. sammen med min mor, min mamma. Nej, men jeg vil lave en vlog i den 23. Men jeg er ikke helt sikker. Der er jeg. Det er mig. Mega nice. Men som sagt, har vi lige spist, og jeg er mega mæt. Men ja, prøv lige at se, prøv lige at se mig. Jeg hænger lige der. Se, jeg hænger lige der, det er mig, og jeg hænger også lige her og der, men ja, mega fed stue, jeg har mega meget ønske, jeg boede her, det er mega fedt hus, men ja, jeg har heller ikke set et affald af mig, så det vil jeg gøre nu, jeg har bare sådan en blå cardigan, den her på her, som I nok lige kan se her,
Og så har jeg min linser fra cardigan er fra Odense, leggingsen er fra Sverige, og så har jeg sådan sort kjole på, og så min cardigan. Og hvis det har været at kigge her, så for overhjulet. Og jeg håber virkelig, at min julekjole den kommer. Jeg skal nok få lov til at se den, når den kommer her. Jeg glæder mig mega meget for den. Mega flot. Eller det synes jeg, men jeg ved det ikke, om den er flot. Jeg synes, den er flot. Og så har jeg lige fået nogle øreringe. Jeg vil lige vise jer, hvad jeg har fået i adventsgave af min farfar. I adventsgave har jeg fået den her, for det er bottelåsen, sådan en håndsprit. Sådan en julemand, nisse. Sådan nogle våde servietter. Til at smitte med farfarne. Nogle guldøringe, som jeg skal på juleaften. Og nogle juleslæks ned. Det er fordi, at jeg har sådan en sok her. Så er det jo en på min bedste spektor. Radio. Vi har lige siddet og spillet sådan noget trash-shoot, noget, og vi var sammen, og så var der sådan, vi var bare ved at dø og grine alle sammen, så ja, vi skal lige til at spise noget rejmad, og så tror jeg bare, vi skal hjem. Yeah. Jeg har lige filmet på min iPad'en. Håber, I kunne lide vloggen, og hvis I ses i morgen, husk at filme på Snapchat og Instagram. Hej. Eller som sagt, lige hejsa. Vi ses. Kys.